æstetik for mig og sådan min visuelle sådan appearance, det betyder helt vildt meget for det her projekt, og det er sådan, og det har jeg i hvert fald en drøm om, ligesom også flyder sammen med musikken og sådan skaber et samlet udtryk. Så det er noget, jeg går helt vildt meget op i. Jeg er så heldig, at min kæreste, hun er fotograf, så det, der har jeg sådan rimelig let adgang til sådan at eksperimentere med det. Altså helt konkret, så har jeg sådan, da vi skulle tage billederne, så har jeg sagt, at det skulle ligne fuldstændig Natalia Imbruglia's covers, for jeg synes, hun ser bare så cool ud. Jeg ved ikke, musikken er ikke sådan mega nede med, men hvis man sådan lige kigger på for eksempel coveret til Tåren og sådan noget, så kan det sådan rimelig god mening, hvad sådan pejlemærket har været for sådan vores pressebilleder, de seneste i hvert fald. Men ud over det, så er jeg jo også bare inspireret af alle mulige sager, for eksempel hvad kan man tage? Sådan en film som Akira, som er sådan en gammel 90'er manga tegneserie, er noget, jeg sådan altid har dyrket helt vildt meget. Også via min baggrund som japaner. og hele den der sådan post-apokalyptiske Tokyo-ting der, det er sådan hele det der udtryk, det tripper jeg sådan helt vildt over. Den farverighed og den sådan den direktehed, det hele har, det er noget, jeg sådan altid har haft det helt vildt over. Så har jeg også taget en film med som inspiration, som hedder The Warriors, som er sådan en 80'er og 70'er film, som handler om sådan nogle det er i New York, mener jeg. Og så er der sådan nogle klaner, der render rundt og kæmper mod hinanden. Det er ligesom sådan, det bliver sådan totalt sådan Tekken-agtigt, og hele dramaturgien, det er sådan meget sådan, nu kommer vi til den her bane, som er den her klan, og sådan og det hele har sådan meget psyched storby-agtig vibe, som jeg også synes er fed. Jeg har for eksempel jeg har også et act med et japansk band, som hedder Bees, som er sådan det er noget, også noget af det allerførste musik, jeg lytter til, og det er sådan, på en eller anden måde, så er det en det er vel en eller anden form for japansk pendant til Guns N' Roses eller sådan noget, som sådan, altså det er jo virkelig ikke noget musik, jeg sådan overhovedet kunne finde på at lytte til i dag, fordi det er rimelig lame. Men ham forsangeren, ham har jeg sådan altid synes var den sejeste. Jeg vil altid gerne ligne ham og sådan noget, der var knægt. Så der er sikkert også et eller andet, der skinner igen, måske. Jeg tror ikke, at jeg sådan kigger hen mod det visuelle som første trin, når jeg sådan skal for eksempel skal skrive et nyt nummer eller sådan. Der er det helt klart musik, der inspirerer mig, og det er sådan, det plejer at være, hvis jeg nu har fået et nyt instrument eller hører en ny track eller et eller andet i den retning der, ikke? Men det er jo altså, men det visuelle farver, det er jo selvfølgelig altid sådan, fordi at det er jo også, altså det er jo på mange måder at stræber i hvert fald efter at Girls and Arts musik skal være sådan et eller andet i det visuelle felt, altså sådan det er meget farver, det udtrykker, tænker jeg i hvert fald. Jeg håber, jeg når igennem. Men jeg tror sådan, især med min musik, så er det at de to ting rimelig uadskillelige. Som jeg også sagde før, at når jeg laver musikken, så ser det meget i farver. Ja, så er der som en eller anden visuel ting, det var nok slap sagt, men ja, det er uadskilligt for mig i hvert fald. Hvis min musik skulle være
soundtrack til en film, så synes jeg, det ville give ret god mening med den her. Det er en, som hedder Bounce, K.O. Gals, som er sådan en 90'er ungdomsfilm, som foregår i Tokyo. Og det er sådan, og der det handler om sådan unge piger, som prostituerer sig selv, så det er på en måde rimelig creepy, men den har sådan virkelig fed æstetik, sådan med den har sådan lidt af den der 90'er støvede ting og masse breakdance, og det spiller bare totalt for den. Så den kan jeg i hvert fald relatere til.